Så så skal vi til at starte, og det map, det er Evasia, eller hvad nu vil kalde det. Så vi kan få et godt game. Fucking typisk. Det er godt. Det var godt, det greier. Nå, det var en fejl, men her, men ja. Jeg fik jo godt video. Jeg har Okay, så skal vi faktisk til at begynde, og vi løber mod farmen, og de der fly der, det er en rigtig god rute, som jeg kan anbefale til alle sammen. Ja. Bare tage den lortekiste, mand. Oh shit, hun er mad. Hex! Hvor er det, jeg håber bare hen? Hvad er det, jeg har gang i? Simpelthen er der nogle hemmeligheder her. Is. Ja, kom så fucking flamme trucks, der drejer mig lidt. Den var jeg selv, at gå igennem det her. Yes, what, en tier 2. Med flint steel. Skal det. Oh my. Vi ligesom var lige på gamer, eller hvad var der? Okay, det her er også. Hvad? Fuck det her lort. Kraftedeme teamen. Oh my fucking god. Fuck, det skal dø, ja. Hvis jeg kan høre. Ja, tak. What the fuck? Oh, please, teamers. Fuck away.